elcykel, og det er citybike. Det er en MBK Vitesse. Den kører med en remtræk, så du har ikke alt det griseri med hulen der. Der er 8 speed Nexus Shimano gear på. Du har hydrauliske bremser, bagagebær, lås. Batteriet her, det er et 11 ampere, 400 watt. Det er nemt lige at tage af og på, hvis du vil have det med indenfor. Den har affjering i sadelrøret, og den har også en affjering her under dit kronerør. Så er den nemt lige at indstille, hvis du vil ændre droppet på din cykel. Kom lidt mere op i komfortzonen. Et fint display, du kan følge med i, hvad der sker. Jeg synes, du skal komme her ind til Dannebike, så kunne du prøve sådan en tur på sådan en MBK med Yamaha-system. Du kan bare købe den, så skal jeg nok få den sendt til dig.